Okay. Okay. Ja. Hallo. Nej, ich bin kommen. Schick den Hopper. Snart den lige ud for, så skal bare... Ja, den er lidt større. Jeg tror, det er dagens største helt. Hvad er det? 8-900 hektar, tror du? Ej, nu ser vi de. Det ser ud til at kæmpe godt i hvert fald. Ja, men den står bare og slår med hovedet. Okay. Typisk rødding. Har du set de fiskene? Nej. Det er jo nok en rødding. Du leger med mig. Det er gode lige at være. Det er gode lige. Op og lort. Det er større. Ah, det er Henrik Storm, eller Erik Storm, den første, der større. Er den det? Ja, den. Det er utrolig gammel. Den kæmper bare godt, sådan her. Ja, aktiv lidelse. Er det brytofisk? Ja, det er så.